Uncharted med Tom Holland er netop kommet ud i biograferne. Og det betyder selvfølgelig også, at der er blevet lavet et collab ind i Fortnite. Hvis I altså kan se min teorivideo for nogle dage siden, så har jeg altså snakket om det her, og at det ligesom skulle komme ud topdagen ind og se den i hvert fald, hvis I ikke allerede har gjort det. Der er link lige nede i beskrivelsen. Men i dag skal vi altså prøve at se, om vi kan vinde ind i Fortnite som Tom Holland fra Uncharted-filmen. Det bliver sindssygt svært det her i hvert fald, men jeg synes, det er et mega, mega cool skin, så hvis man godt selv kunne tænke sig at købe det, så hop lige ind i Support Creator Item Shop og skriv Judex. Det er super nemt i hvert fald, så hop lige ind, så støtter man i hvert fald mig 100%. Det vil jeg bare lige hurtigt sige, lad os så komme i gang med den her video. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi endnu en gang inde i Fortnite, og det er noget, som I alle sammen elsker. Jeg ved det. Jeg ved det simpelthen bare. Vi skal simpelthen prøve at se, om vi kan vinde som Nathan Drake, eller som Tom Holland, med det her skattekort og alt det her Uncharted-univers inde i Fortnite. Fordi jeg har faktisk slet ikke spillet Fortnite, siden at den update, den er kommet ud. Og jeg ved ikke helt, hvor man finder den der skattekort henne, men jeg har købt det her Tom Holland, Nathan Drake, Uncharted skin. Og det er sådan rimelig cool, så hvis der er nogen af der sidder derude og også selv overvejer at købe skinnet, så brug da lige Judex i Support Creator Item Shop. Det er super nemt. Det er bare Judex. Altså J-U-D-E-X. Super nemt. Det er bare at skrive det i Support Creator Item Shop, og så støtter man altså mig. Og det skal altså lige siges, at en Support Creator kode, den bliver altså reset efter hver 14. dag. Så hvis det er over 14 dage siden, at I sidst har skrevet Judex ind i Support Creator Item Shop, så hop da lige ind og gør det igen, fordi at det sådan er altså blevet fjernet. Så skynd dig lige ind, tjek lige efter, om den stadigvæk står derinde. Og ja, så støtter man simpelthen mig 100%. Men vi er altså landet her nede, hvor der er sådan lidt tørt sådan desert område, fordi at vi skal simpelthen ud i ørkenen, og vi skal på opdagelse, og vi skal have et skattekort her. Vi skal altså prøve at se, om vi kan finde det. Og jeg aner ikke, hvor svært det er at finde. Jeg kunne godt forestille mig, det var ret svært at finde, men jeg kunne også godt forestille mig, det er altså ikke kun bare i ørkenen. Jeg ved ikke, om det er i ørkenen. Jeg har absolut ingen idé. Jeg har slet ikke undersøgt noget om det. Altså når I ser den her video, så er den optaget før den her teorivideo, som der kom ud for nogle dage siden, den er optaget, eller den er ikke optaget sådan før, men den er optaget efter teorivideoen, men jeg har så ikke noget at uploade endnu. Så jeg ved ikke sådan jeres reaktion på den teorivideo, og jeg ved ikke, hvordan I har taget imod den, og jeg ved slet ikke, altså jeg har ikke spillet det overhovedet. Så det er det, jeg prøver at sige. Jeg er totalt uviden. Jeg ved ikke noget. Jeg er en kæmpe noob lige nu. Og jeg har ikke rigtig sat mig ind i den nye update, udover at jeg ved, hvad for nogle ting, der er blevet leaget. Jeg har ikke set selve updaten. Det er det, jeg prøver at sige. Så jeg ved altså ikke. Jeg ved kun, hvad der er blevet leaget. Jeg ved ikke, hvad der er blevet udgivet i selve spillet. Så eller jamen, jeg ved selvfølgelig, at Uncharted er udgivet. Men okay, kan vi lige ramme ham her? Så der. Ej, okay, det er ellers godt ramt. Vi ramte to gange. Det vil sige... upsi. Okay, så det vil sige... Et skud mere, tror jeg. Og så er personen død. Er han deroppe? Er det ham? Jeg ved ikke, om det er ham. Jeg prøver lige noget. Jeg ved, det er det måske lidt farligt. Hvor der er en derovre også. Ja. Der er i hvert fald en der. Så, kom så. Der. Ramt igen. Kom nu. Nej. Han løber ikke ind bag den der. Det gør han simpelthen ikke. Ej, det gør han. Kom så. Ja tak. Lækkert. Okay. First kill. Og hvor er ham den anden? Han er deroppe. Og det, han er sikkert også low. Han hoppede ned. Der løber en kylling der. Jeg ved ikke. Jeg prøvede at skyde efter kylling. Jeg bemærkede ikke lige, det var en kylling, før jeg havde skudt. Nå. I hvert fald, der er noget bounty her. Det kan vi lige hurtigt sætte i gang. Og det er 100% nogle af dem deroppe. Men det jeg tænker, vi popper lige hurtigt de her big shield og shield og sådan noget der. Personen der er derovre, så det vil sige... Okay, det er den vej. Okay, det er slet ikke det, som vi er i gang med at fight lige nu. Det er det bare overhovedet, ikke? Burde vi se, om der er noget herinde, som er interessant? Der er i hvert fald... Ja tak! Det er jo sindssygt! Okay, det er virkelig godt. Det er virkelig, virkelig sindssygt, at vi lige fik det der. Det er crazy. Og hvor er den person henne? Jeg ved ikke engang, om der er loot heroppe. Skal vi løbe derover lige og tjekke, om der er loot? Jeg fik jo en derover. Men det kan godt være, at det bare er fjernet. Ellers skal vi løbe efter den person, der er hernede. Jeg ved det ikke helt. I don't know. Vi kan prøve at tage nogle... Sætter lige den her igen, hvis den bliver fjernet. Og hej med dig. Okay. Peek. Undskyld. Kan du peek? Hallo? Er han frit frem? What? Okay. Nej, okay. Nej, okay. Ved I hvad? Jeg tror, vi skal have en... sådan et spiderweb. Okay. Hvor er personen nu? Where are you now? Det er en Justin Bieber sang. Hvor er du henne, Marker? Det er lidt nøjerne bare at stå her. Altså, jeg ved ikke lige, hvor personen er henne. Men der blev sådan skudt efter mig. Vi har ikke så meget at bygge med. Vi skal lige passe lidt på her. Okay. Ej, men det er da også irriterende. Kun lige at peak, når det er, jeg løber væk. Hvad kan vi gøre? Jeg ved ikke helt, hvad vi kan gøre. Jeg skal jo sådan set væk herfra. Jeg tror, jeg tager en til sådan en her. Og... Hvad så nu? Hvad gør vi, mand? Jeg har ikke engang fået... det skattekort der. Okay, vi skal have en taktik her. Vi skal i hvert fald derop på en eller anden måde. Okay, sådan der. Og sniper. Og kan vi lige hoppe herover?
Okay, han kigger nu. Han kigger simpelthen nu. Nu kigger han ikke mere. Men hvis han bare bruger sniper, så tror jeg ikke, han kan ramme. Håber jeg. Jeg håber ikke, han rammer. Okay, vi gør sådan her, og så er det simpelthen bare derop. Kom så. Der. Ja, tak. Ej. Der. Der. Hvor er han henne? Jeg aner det virkelig ikke. Han er der. Okay. Så kom, Marker. Så kom. Er du bare på vej væk? Okay. Og du har shield. Jamen, selvfølgelig har du det. Selvfølgelig har du shield, og selvfølgelig har du bare det hele. Jamen, det er super. Og hvad... Ej, der er en anden en! Okay. Wow. Det er fedt. Det er super fedt. Det er rigtig, rigtig fedt. Sådan der. Okay, og... Jeg har ikke mere at bygge med. Jeg har simpelthen ikke mere at bygge med. Død! Men jeg kan jo ikke komme derop! Ej! Det er et problem, det her. Vi kan ikke komme derop og få det der loot der, så vi skal ned og farme. Det er totalt forvirrende, det her jo. Okay, jeg kan komme ned på en eller anden måde. Jeg kan hoppe ned her, ikke? Jo, det kan jeg godt. Okay, så hvis vi hopper herover, der, så kommer vi herop, og så farmer vi. Og så tager vi simpelthen lige derop bagefter. Jeg tror, vi får næsten ikke noget sten ud af det her. Det her, det er altså seriøst bare en akavet fight, jeg lige har været i. Og der er en sådan en zipline. Det er rigtig godt, det her. Okay, det er godt. Vi hopper herop, og så får vi simpelthen alt det gode loot her. Så får vi simpelthen bare det hele, venner. Sådan der, og der var bare næsten ingenting. Altså, hvorfor udgår I fight med mig, når du ikke har noget? Det er, okay, weird. Vi gør det, at vi tager den der, og... hvad er det for en lyd? Hvad er det der? Hvad er det? Er der bare bobler i vandet, uden at der er nogen, eller hvad? Lidt sus, det her. En lille smule sus. Jeg ved ikke, om der er noget... Nej, der må være lootet her. Har personen ikke... Nej, døren er lukket. Jeg synes, jeg kunne høre noget. Det er sådan... Altså, jeg har lidt nøj på. Det vil jeg altså ærligt erkende. Det vil jeg altså lige sige, jeg har lidt nøj på. Selvom jeg er 12 Holland... 12 Holland. Wow. Selvom jeg er 12... Der er nogen. Jeg kan altså høre sådan nogle ziplines og sådan noget der. Ja, der sker alt muligt her, og jeg vil simpelthen ikke være en del af... Det er zonen jo! Hjælp. Jeg skynder mig lige at åbne den her. Jeg ved godt, det er dumt måske at bruge tid på det. Hej. Hej med dig. Og zonen kommer nu. Hvorfor overhovedet? Det her. Ej, den kunne jeg godt lige have ramt, den der. Okay. Ud her. Sådan der. Og der. Og hvor han? Der. Og... Ej, hvordan var det ikke et hit? Sådan, nej, kom on. Kom så, Mark. Vi er ude i zonen, lad nu være. Det er jo spild af tid, det her. Sådan der, og... Hvad? Hvordan var det ikke? What? Hvor mange liv havde han lige? Eller hun? 22 liv. Kan det passe? 22 liv. Really? Nå, jamen, vi fandt heller ikke skandekorter, så det var et super fedt spil. Vi hopper hen i næste game og håber på, at vi er lidt heldigere end det her. Okay, allesammen. Jeg har simpelthen lige googlet, hvordan man finder det her skattekort her. Nathan Drake's skattekort. Og jeg har åbenbart fundet frem til, at det åbenbart bare spawner i kister. Så vi skal altså slet ikke ned til noget ørkenområde eller noget piratområde. Eller vi skal slet ikke gøre noget som helst. Vi skal egentlig bare være heldige. Det er ren held, åbenbart. Så vi håber på, at vi kan åbne en masse kister over i den her Lockjam, eller hvad den hedder, Lumberyard, som det hedder, tror jeg. Og så må vi prøve at se, altså jeg ved, der er en masse kister heroppe, så der burde helst være en af dem, der lige havde sådan en legendary skattekort i. Og jeg vil simpelthen ikke tage den der telefon der. Okay, vi kan være heldige der herinde, men det er altså et legendary item, så det kan være ret svært at finde. Vi fik det i hvert fald ikke der, så meget kan jeg i hvert fald sige, det var da super fedt. Okay, lad os prøve at se, er der nogen her? Altså problemet ved det her spot, eller det her sted at lande, det er, at man kan ikke rigtig høre, om folk er her, fordi... Den bare larmer med den der radio der. Det er super nederen. Hvad gør vi? Der må være nogle flere kister. Der må simpelthen være nogle flere. Okay, lad os lige prøve at se. Vi har i hvert fald åbnet to, og der har ikke været noget endnu. Ikke nogen kister her. Nedenunder. Jeg tror, der er en nedenunder. Det tror jeg. Jeg synes, jeg kan høre en. Eller også er det bare mig. Jeg ved det ikke. Kist? En bagved her måske. Herinde. Kan man løbe herinde? Jeg ved altså ikke, om det her det er noget, man kan komme. Jo, der er noget her. Der er noget her. Men hvor i verden er kisten henne? Der er, altså, oh, den er her. Okay. Okay, heller ikke noget der, ser det ud til. Nej, okay, og vi gør lige sådan der. Og så tager vi den her. Og gør sådan her, tror jeg. Jeg ved godt, altså jeg kommer 100% til at finde minis. Sådan er det altid, at man finder minis lige efter man har poppet dem der. Men jeg kan altså ikke undgå at tage dem. Fordi, ja, det kan være der er nogle onde mennesker lige her om lidt. Og det kan vi jo ikke have, vel? Altså jeg synes, jeg kan høre dem og sådan noget. Ah! Ja, den var der. Lad os lige prøve at se. Sådan der. Hej. Hvor er han henne? Derovre. Ej, come on. Så. Oh my god. Oh my god, vi er tæt på at dø. Vi er så tæt på at dø. Jeg gør altså lige... Jeg bruger lidt bandage, tror jeg. Sådan der. Lidt bandage, og så bruger vi den anden. Fordi jeg vil hellere gemme den anden egentlig. Den der på 150, den der dåse der. Den vil jeg hellere gemme. Tænk, at vi lige fik hende der. Det var bare slet... Altså, alle os, den var imod mig. Det var det. Jeg har en mission med bandage, åbenbart. Okay, det er i orden. Kan jeg lige bruge den her?
Så, kom så. Kom så. Kom så. Lige op i gear. Sådan der. Lækkert. Og hvor var det loot derhenne? Jeg kan stadigvæk høre en kiste. Er den under mig? Det må den næsten være. Okay, herop. Den er her. Okay. Jamen, lad os håbe på, at der er et skattekort her. Ellers så havde den her person skattekort. Det havde vedkommende i hvert fald ikke. Jeg tror... Nej, hvad gør vi her? Der kommer så meget nogen nu. Sådan der. Okay. Lækkert. Og hvad gør vi her? Så tager vi den her skattekort. Nixon Bixen. Men vi har den der. Det er altså også godt nok. Jeg er glad for den her. Det er jeg. Og så burde der være nogen... Den der tager jeg også lige. Burde der være nogen herover eller hvad? Men hvor? Hvorhenne er de henne? Der løber i hvert fald en derovre, men der var 100% nogen her. Altså, jeg synes, jeg kunne høre nogen her. Ja. Jeg ved bare ikke lige, hvor. Der er en kiste mere her. Og intet skattekort. Men jeg hørte også... Okay, der var en også her. En kiste. Okay, jeg ved altså ikke, om der er nogen tilbage. Ja tak. Den siger vi ikke nej til. Det gør vi da i hvert fald ikke. Jeg ved altså ikke, om der er nogen her, men jeg synes, jeg hørte eller noget her. Det er derop. Det er sådan en guldkiste, eller sådan en diamondkiste, ikke? Intet legendary, men jeg vil gerne have den. Nej, jeg vil hellere have den der heavy, egentlig. Okay, så vi har fået noget ret godt loot indtil videre. Vi har faktisk været ret heldige med loot, hvis jeg skal være helt ærlig. Der ligger noget hernede. Okay, det er bare guld. Jeg havde lige håbet, det var det der skattekort. Det var det ikke. Men i hvert fald, så er der en person, der er død der. Og det tegner nok på, det tyder nok på, at den person, vi hørte før, nok bare er blevet skudt. Og måske er den anden derovre. Jeg ved det ikke helt. I don't know. Men der er i hvert fald ikke noget skattekort. Og jeg leder egentlig bare videre efter det der skattekort der. Jeg håber, jeg kan finde det. Venner, zonen kommer. Og jeg er lidt i problemer, føler jeg. Fordi at der er langt. Der er rimelig semi-langt. Og jeg tror måske... Kan vi ikke tage en bil? Jo, det... Okay, vi tager den her. Det gør vi. Og så håber jeg på, at jeg kan... Ja. Sådan der. Super. Det er sådan en, der kører offroad og alt muligt. Det er jo totalt lækkert. Det er præcis det, vi faktisk havde brug for. Okay, super. Jamen, vi skal bare ind i zonen, og så håber jeg på, altså hvis vi kan nakke en eller have det der treasure chest eller sådan noget der, det kunne være mega cool. Men jeg ved altså ikke lige, hvor svært det er at finde. Jeg har virkelig besvær med det. Jeg synes ellers, jeg har åbnet ret mange kister, og der er ikke rigtig nogen. Hvad er den foregår der her? Okay, det var weird det der. Er der kister herinde? Det er totalt brændt ned jo. Der er ikke noget. Okay, jamen vi bakker ud igen. Åh nej. Vi sidder fast. Vi skal mine os ud. Sådan der. Og jeg kan høre en Spider-Man. Det er lige meget. Vi skal simpelthen bare afsted. Han løber jo der. Hvis vi kan køre ham ned, kunne det være rigtig godt. Nej, det kan vi ikke. Sådan der. Og sådan der. Okay, vi trigger ham lige. Hej. Halløj. Okay. Kan jeg komme ned her? Hvor er han henne? Hvad kan jeg gøre her? Skal i hvert fald ikke blive... nej. Sådan der. Og den missede vi selvfølgelig. Der. Okay, super. Godt. Og han havde sådan nogle der. Lækkert. Og en guldsniper eller hvad? Nej, det var bare en common. Okay, vi skal afsted. Vi skal rigtig, rigtig hurtigt afsted. Sådan der. Lækkert. Kan jeg lige komme derover? Ja, tak. Og zonen er akkurat lige her. Lækkert. Jamen, så kom vi derhen. Det er jo helt perfekt. Og der svømmer en derude. Så I det? Kan I se det? Lige der. Sådan der. Men personen har shield. Så... men jeg ved ikke, om personen har en sniper. Det ligner lidt, at... Hvor blev hun af? Bare ude i vandet, eller hvad? Det er sådan noget. Død. Okay, lækkert. Så vi har lige fået en til. Er der flere? Lige i nærheden? Der er i hvert fald en kiste derinde. Jeg tror, det vi gør, det er lige, at vi tager den kiste, der herover. Fordi det kan jo være... der er også en pixel. Så er det simpelthen. Vi gør sådan her. Så åbner vi den her. Treasure chest, Nixon, det var der ikke. Og så tager vi det der big shield der bagefter. Lige så snart vi lige har fået fuld healing. Altså jeg vil sindssygt gerne have det treasure chest der, men jeg kan simpelthen ikke finde det. Det er mega nederen. Sådan der fuld healing. Og et big shield der. Er der en kiste hen? Ingen kiste, det er i orden, det er helt okay. Altså I skal slet ikke tænke på mig, det skete i hvert fald ikke. Der er nogle skud der, det kunne vi godt have brug for. Bare til vores AR. Og jeg skal ikke have den der, det skal jeg i hvert fald ikke. Vi skal ud af det loot der, det er det vi skal ud af have. Det er så meget det vi skal have, og der er nogen deroppe eller hvad? Jeg ved det ikke helt, I don't know. Jeg tror bare vi skal derud af. Jeg skal ikke have det der træ i hovedet, det skal jeg i hvert fald ikke. Kunne jeg lige gøre sådan der, og så kan man lige... okay, det kunne jeg bare slet ikke. Det kunne jeg ikke finde ud af. Hvad hvis jeg gør sådan der, og herud? Ja, whatever. Altså, vi får da lidt af lootet. Jeg håber, der er nogle skud. Skud til AR, og ellers så ved jeg ikke helt. Var der nogen af dem? Ja, der var der lidt. Vi kommer på 200. Vi var på 150 før eller sådan noget, så det er okay. Men hvad er det der? Hvad er det? Så er det samme som mig? Der er sådan en, hemmelig... hvad? Er det sådan en hemmelig... What? Hvad er det her?
Hvad er det? Okay, så man kan sikkert komme ud af det, men man kan ikke rigtig komme derned. Okay, jamen så lærte jeg dig noget nyt i dag. Der var sådan en der. Det var da ret sejt. Okay, hvad skal vi nu? Vi skal... hej. Dig vil vi helst ikke slås med. Du skyder ikke, vel? Nej, det tror jeg ikke. Okay, jeg ser lige... Altså, jeg tænker bare, vi løber herind for lige at se, om der er tests. Fordi hvis der er det, så... Det kan jo være, vi er heldige. Det kan jo mega meget være, at vi er heldige. Men ja, jeg tror bare, chancen er så lille for de der treasure tests. Jeg tror virkelig... Altså, tænk engang, at vi ikke engang kan finde det. Det var da mega... Men det er så også en legendary ting. Så måske vi skal ned og lede ned i Katus Caven efter treasure chesten. Eller treasure mappet hedder det. Jeg ved ikke, om jeg kalder det treasure chest siden af videoen. Det håber jeg ikke, jeg har. Fordi det er treasure mappet, jeg mener. Men jeg ved ikke helt. Det kan også være, at vi bare skal gå efter et win. Der er 15 tilbage. Skal vi prøve det? Eller skal vi gå efter nogle chests? I kan selvfølgelig ikke svare mig. Jeg vil ønske nogle gange, så ville jeg bare ønske, at I kunne svare mig sådan live på en video. Men det kræver, det en livestream. Og det... Ja, det er det ikke. Der ligger loot dernede. Burde vi bare gå for det? Jeg tror... Ja, fordi det er jo... Altså, det ligger sådan helt ude i ingenting. Og der er en launchpad. Eller hvad? Nej, det er ikke en launchpad. Jo, det er en launchpad. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Og så holder sådan en her lige ordentligt det hele. Så jeg tror måske, der er en, der er blevet kørt ned eller sådan noget. Væk med den. Og okay, der ligger lidt af hvert faktisk. Den kan vi også godt bruge. Sådan der. Og lidt forskelligt. Og nogle minis. Og ja. Det er udmærket. 13 tilbage nu. Ja. Tror jeg, vi kan det her, venner? Tror jeg, vi kan få et win? Okay, det var bare overhovedet ikke lige så højt, som jeg lige havde regnet med, jeg ville hoppe. Det er fair nok. Jeg tror godt, vi kan få et win. Jeg tror det faktisk godt. Jeg tror bare, vi skal spille den lidt smule sikkert. Venner, der er en anden Spider-Man her. Og... Det var desværre ikke et hit. Der er også en anden i derovre. Okay, det bliver rigtig farligt det her, hvis jeg er i midten af det hele. Ved I hvad? Jeg har lidt fortrudt her. Jeg har faktisk lidt fortrudt. Sådan her. Bum. Okay, jeg fortrød. Sorry, jeg skal ikke være i midten af en buildfight. Det har jeg simpelthen ikke lige nerver til. Det kan jeg virkelig ikke. Okay, så er de i fuld gang der. Vi kan jo godt lade tage den lidt på afstand. Det kan man jo godt. Men han bliver også beskudt derfra, eller hvad? Wait, what? Ja. Hvad gør vi? Han er blokket af der, så han ved godt, at jeg sidder herovre. Okay, og hvor er zonen? Det er den der vej. Det vil sige... Det der er den dum location, måske. Hvis jeg nu gør sådan her, så kan jeg ikke blive skudt af ham. Og... Hvor er han? Kom så, kom frit frem. Tilbøge. Der. Okay, det var lige... Jeg tror, vi ramte for 80 der, eller sådan noget der. Og der er en anden en bagved. Er det en bill? Nej, det er bare den samme. Nevermind. Han sidder og kigger efter mig, gør han ikke? Ja, det gør han ikke. Jo, det gør han. Han kigger efter mig. Han kigger rimelig meget efter mig. Nej, det gør han ikke. Kom så. Nej, okay. Okay, det er en lidt akavet fight, det her. Jeg har ikke nogen sniper. Jeg skal bruge min AR. Og jeg har til gengæld zonen. Så jeg tror egentlig bare... Jeg tror bare, vi skal afsted. Er det ikke bare det, vi gør? De har jo ikke zonen. Og det har jeg. Så jeg kan bare sidde og vente på dem derinde. Bum. Og vi skal også lige... Okay, skyder han den der? Altså, hvorfor skyder han den? Nå, der er en der! Okay. Sådan der. Jeg er lige ved med at skyde efter mig, tak. Og... Sådan der. Han er på vej væk, er han ikke? Jo. Og... Nej, det havde været sejt lige at ramme. Vi ramte! Så ramte igen. Okay. Og han sidder bare og kigger efter mig, ham der. Og det gør ham der sikkert også. Jeg ved det ikke. Men vi skal ind i zonen, og jeg brugte rimelig mange mats på det der, på at bygge mig op, fordi jeg ville simpelthen bare have den high ground. Nu stopper det. Jeg vil ikke mere. Okay. Gå efter high ground. Det er fint. Kom så. Hvor er du hen? Ram for 77. Det tror jeg ikke, han var klar på. Nej, det gør jeg ikke. Hvor er han henne? Hvor er han? Dernede, eller hvad? Ej, hvis vi lige havde ramt den. Hvor blev han af? Launchpad. Okay, det er fair. Der kan I se det? Venner! Der! Er det treasure mappet? Det er treasure mappet, tror jeg. Nej, det er Spider-Man. Og det er en ulv. Men vi har Spider-Man. Det behøver vi ikke. Det er værd. Vi skal bare væk herfra. Vi skal simpelthen bare væk, så. Der er ikke andet for. Jeg troede lige, det var treasure mappet. Ej, come on. Nå, vi mistede heldigvis ikke så meget liv. Og vi har zonen. Står lidt risk i stedet dog. Men vi klarer den, venner.
Jeg ved ikke lige, der er en kiste derinde. Skal vi bare lige prøve? Altså, der er en kiste derovre, så vi kan lige så godt bare lige prøve at løbe derovre. Jeg tror ikke rigtig, der er nogen her i byen. Det håber jeg ikke, der er. Jeg ved det ikke. I don't know. Der er også minis derovre. Skal vi gå for minisene først? Minisene er lidt vigtigere end chesten, men vi når nok begge ting alligevel. Der er guld, der lå der. Jeg troede lige, det var treasure-mappet. Jeg bliver ved med at sige treasure chest, gør jeg ikke det? Jeg ved det virkelig ikke. Okay, lad os prøve at se. Intet. Desværre. Jamen, så må vi jo bare prøve at se, om vi kan få winnet. Venner, der løber altså en lige herover, så hvis vi kan få ham, uden han bemærker os, så vil det være ret godt. Men der er også en inde i byen. Uh-oh. Hvor er han? Han løber der. Kom så. Ærgerligt. Ærgerligt virkelig, fik mere. Okay, lad os prøve at se. Jeg skal efter noget high ground, og der. Og... ej, come on. Lad mig dog lige leve, altså. Come on. Okay, hvor er han henne? Han er der. Ej, så nåede han lige at sætte sig ind. Nå, så må vi deal med ham den anden, tror jeg. Vi bliver nødt til at deal med ham den anden. Jeg når kun en af dem her. Sådan der. Okay, og hvor er han henne? Han der. Ej, hvordan var det ikke et hit? Kan vi ikke lige blive enige om, det der var et hit? Ej, come on. Bagfra bygger vi lige. Okay, et hit der, og vi har zonen. Og et hit der, lækkert. Og kan vi lige få den igen? Kom så, peek. Peek. Og... ej, det er ærgerligt. Ej, lad mig nu være. Lad mig nu lige være. Åh, mand. Helt ærligt, hvem er det, der skyder efter mig? Kan de lige lade være? Kan de så lade mig være? Hallo? Lad mig være. Sådan der. Det var det irriterende. Og det er ham der. Ej, come on. Nu stopper det. Det er ikke sjovt. Nu stopper galskaben. Hvordan kan han blive ved? Hvor mange skud har han lige? Kom så. Ham der skal vi altså også lige passe lidt på. Okay, jeg kan faktisk ikke lide det sted, jeg sidder lige nu. Jeg kan faktisk virkelig ikke lide det. Jeg vil egentlig bare gerne være lidt i fred. Det er mig mod de to, men de timer sådan lidt. Gør de ikke det? Og nu er der nogen af dem, der bliver nakket. Og ham der, hvis jeg skyder på ham, så er han forvirret. Ja, okay, super. Og zonen kommer, så hvis jeg gør, hvor skal jeg svinge mig? Svinge mig her. Der, og her bygger vi. Sådan der. Og så tror jeg, vi gør sådan her. Gør vi ikke det? Vi bygger her. Sådan der. Og hvor sidder de? Han sidder deroppe. Byg. Ramt. Okay. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi lige laver den her. Sådan der. Og så bygger vi sådan der. Og piker. Hvor sidder han? Kommer han frem? Kom frit frem. Han bygger opad. Bygger rimelig højt opad. Piker han? Pik. Han ved, at jeg sidder lige her. Pik igen. Kom så. Skatskud. Den er også lidt farlig. Vi lader den være. Okay, det er altså lidt tryhard det her. Det er et rimelig tryhard camp. Jeg har zonen lige nu. Men jeg har så mange mats, har jeg bare heller ikke. Vi kunne godt lave den her. Og pik. Ej, den er farlig. Så... jeg vil hellere pik sådan her. Ja, det vil jeg så ikke alligevel. Vel? Hvad? Hvad? What? Hvordan? Okay, jeg holdt den ellers inden, synes jeg. Nu stopper du. Lad være. Lad mig være. Hvor længe kan han blive ved? Der blev droppet taget. Okay, han skyder ikke efter mig mere, ser det ud til. Så det vil sige, vi kan gå herover. Så kan vi tage en lidt mere med ro, tror jeg. Og få nogen her. Han bygger bare derudaf. Så det må også være begrænset, hvor mange mats man har, er det ikke det? Hun er bare uendelig seriøst. Hun er død. Okay. Så. Det er os mod hvem? Mig mod en. Det er mig, der bliver skudt efter der. Vil han så lige være? Jeg ved godt, jeg ikke har særlig mange mats. Og der er en. Derover må der være. Det må der simpelthen være. Så hvis jeg kan få et skud her på. Peek. Kom så. Kom frem. Wow. Den blev der skudt på. Okay, wow. Hvad? Okay, så den jeg
rent faktisk beslutter mig for at skyde på, den bliver lige sat til sådan en der. Den havde jeg virkelig ikke lige set komme. Jamen cool, det var et virkelig, virkelig svært game det der. Og vi kunne ikke få det her legendary treasure map. Det kunne vi virkelig ikke. Prøv lige se, hvor tryhard det er, når de laver sådan nogle der buildfights. Det kan jeg simpelthen ikke følge med på. Jeg er ked af det, men jeg kan ikke følge med på det. Vi fik ikke treasure mappet, og det er mega ærgerligt. Altså jeg tror, hvis jeg gerne vil have, at vi laver en livestream på et tidspunkt, hvor vi prøver at få det, så skriv det gerne lige ned i kommentarfeltet og smid like på den her video. Fordi jeg tror, det kræver lidt en livestream. Jeg tror, det er ret svært bare at finde i en video. Det tror jeg. Men i hvert fald, så håber jeg, at I har nydt den her video alligevel. Vi har altså spillet som Tom Holland eller Nathan Drake fra Uncharted. Og det synes jeg har været ret cool, at vi nåede sådan rimelig langt i det her game. Så det er super cool. Hvis I altså ikke har været inde i Supporter Creator Item Shoppen endnu og skrive Judix, så kunne det være super fedt, hvis I har lyst til at lige hoppe derind og lige skrive Judix. For så støtter man i hvert fald mig sådan mega meget. Så skynd jer at gøre det i hvert fald, hvis I altså ikke har gjort det endnu. Tak fordi I så med, og vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej hej!